Så jeg tænker, Tobias Mølgaard, tillykke med forlængelsen. Lad os starte med dig. Tænker, hvorfor har du valgt at sætte din signatur på en aftale frem til 28. marts? Jamen, det har jeg af mange årsager. Sindssygt glad for den tid, jeg har haft indtil videre. Og vil ikke for nogen som helst bytte den ud. Og kunne skrive under på en aftale i sommeren 25, det er noget, der føles rigtig, rigtig godt i maven. Og hvordan er det så at kunne gøre det samme dag som en holdkammerat, som Mølgaard? Jamen, det er sikkert en timing. Altså, jeg vil lægge skjul på, at Mølle, han er en rigtig, rigtig, rigtig god fodboldspiller. Og ja, en rigtig, rigtig god kammerat også. Så det at kunne forlænge med Mølle ved min side, det er noget specielt, men det føles godt. Du sidder helt og rødmer, Mølgaard. Hvorfor har du valgt at skrive under på en forlængelse med os? Jamen, det har jeg, fordi jeg er sindssygt glad for at være her. Det har været halvandet rigtig fede år for mig og for klubben, så den var egentlig ikke så svær, dengang, at vi kunne få enderne til at mødes, så var det det, jeg gerne ville. Ja, hvordan har du oplevet at komme til klubben? Du kom i sommeren 22, og jeg har jo dermed nærmest ikke været her i forhold til Tinger, som har været her i 5 år nu. Hvordan har du oplevet det halvandet år i klubben indtil nu? Jamen, rigtig positivt. Det var ligesom en ny begyndelse, da vi fik nye træner, og jeg kom ind. Og på hele den rejse har jeg bare nyt at være en stor del af holdet og fået en masse spilletid og ligesom passer godt ind i den gruppe af spillere, der er her. Så ja, det er en fornøjelse, at samarbejdet skal fortsætte nogle år endnu, og at vi ikke laver for meget om nede bag. Det er skønt. Og han har taget dig i lære som centerforsvar også her det sidste halvårs tid, ikke? Jo, det må man sige. Dengang jeg kom, det stod ikke skrevet i stjernerne, at det skulle være der, jeg skulle spille. Men det er skønt at spille siden af ting, og det har vist sig at passe rigtig godt. Frederik Tinger, som jeg nævner, du har været her i 5 år nu. Jeg tror endda, at vi skal over 5 år, for du blev præsenteret i januar 2019. Hvad er det for en rejse, du har været på her de sidste 5 år, som nu kulminerer med, at du forlænger helt frem til 2028? Ja, det har været en vild rejse. Jeg kom her til for at få lidt gang i karrieren igen. Tiden er godt nok fløjet afsted. Sindssygt glad for at være i Aarhus og byen og fansene. Og der er så mange ting, man bare kan krydse af. Og det er en by, der virkelig betyder noget for mig. Og det havde jeg ikke regnet med, og har en familie, der er også glad for at være her. Det spiller selvfølgelig kæmpe ind, at man kan fortsætte på den her rejse, vi er på, og så skal jeg ikke lige skjule på, at når jeg en dag er færdig her, så vil jeg også gerne have vundet noget med AGF, og det er der mange år til at kunne arbejde på. Er det også det, du ser i de næste 4,5 år, Tobias? Hvad er det, du håber på, der skal ske i den nye kontraktperiode? Nå, men det er helt det samme. Det kunne være helt vildt fedt at opnå noget med AGF. Det er det, jeg hunger efter, og få lov til at komme ind på det nye stadion, og forhåbentlig få nogle oplevelser derinde og vinde noget. Det tror jeg, der er vi meget enige om, at det er en klar målsætning, vi har for den her kontraktperiode. Så ja, det er med at klø på, og så må vi se, om den ikke kommer allerede i den her sæson. Det håber vi da.